Igen. Det er okay. Skal vi snart ud og finde en lækker habit til dig? Det er ikke nødvendigt, mor. Jo, selvfølgelig gør det det. Du bliver så flot. Ligesom din far, dengang jeg mødte ham. Stop det der, mor. Har du egentlig husket at handle ind? Nej, men du heller ikke tage bilen i dag. Vi skal jo dele som den bil, og det er trods alt først og fremmest min. Du husker aldrig noget som helst. Du kunne godt have handlet ind, selvom du ikke havde bilen. Tag dig nu sammen. Hvad kigger du på? Du er så mærkelig for tiden. Hvad skal du overhovedet ikke blande dig i? Jeg vil bare være sikker på, at du ikke er ude i noget snavs. Ja, men altså, hvad har vi med dig at gøre?
Resultaterne er kommet ind. Og det ser ikke godt ud. Det ser ikke godt ud. Jeg er ked af, at jeg skal sige. Er der nogen? Og det kommer lige her. Hvorfor er I ikke gået i seng endnu? Hvorfor kan I ikke bare høre efter som to artige piger? Det er simpelthen utroligt med jer. Det er meget sødt.
var bange for, at den burde bekymre sig mere for sig selv. Hvad mener du med det? Det er lige nu. Er du klar på i morgen? Så klar som man kan være, vel? Hvad med dig, Anna? Jeg har jo sagt, at jeg ikke kommer. Jeg troede, vi havde snakket om det her. Ja, vi havde snakket om det. Og vi besluttede, at jeg ikke er interesseret i at komme. Der var mange, der satte stor pris på jeres mor. Ja, bogstaveligt talt. Altså, hun forandrer sig meget til sidst. Ja, måske. Men der var det for sent. Hun havde jo et problem. Så er den her diskussion, den værdiløs. Har du skidt? Nej. Altså, det er jo for sent at ombestemme sig. Hvis du alligevel gerne vil med i morgen til prøvelsen. Altså, jeg forstår ikke, hvad der er med jer. I var helt besat af den begravelse. Det er jo ikke, fordi det vil ændre mit livssyn eller noget, at komme til en begravelse for en kvinde, som aldrig nogensinde har givet mig noget. Hun har givet dig mig. En halv søster er vel bedre end ingenting. Du er det bedste, jeg har. Var du ikke gået i seng? Jo, jeg var ikke træt alligevel. Nu må det være nok med dig. Du tager fejl. Det tror jeg ikke på, jeg gør. Hvor er Sara? Hun er syg en tur. Det er Anna. Noget nyt. Nej. Hun ligger stadig i kunstig koma. Har du ringet til resten af jeres familie? Nej. Jeg er alt for træt. Har de fundet ud af, hvem der gjorde det? Ikke endnu. Jeg forstår ikke, hvordan kan man bare stikke af? Man kan da ikke bare gøre sådan noget. Hvorfor har de ikke fundet ud af noget nu? Hvis de ikke finder ham, så gør jeg. Rolig nu, Anna. Politiet har styr på det. De har nok bare mange ting, de skal nå. Er du ligeglad med, at Sara er blevet kørt ned? Er hun blevet kørt ned af en eller anden idiot, der ikke tør stå ved det? Tror du ikke, jeg interesserer mig for, at Sara skal blive rask? Jeg interesserer mig ikke for andet. At finde fjolset er ikke det vigtigste lige nu. Politiet har styr på det. Politiet har ikke styr på en skid. Hvad siger politiet? De vil ikke fortælle noget. Anna, nu lader du dem ordne det her. Ja, ja. Jeg mener det. Ja, ja, siger jeg jo. Jeg smutter lige. Hvorhen? Ud. Hvad nu, hvis Sara vågner? Jeg er tilbage inden. Hvad så med alle de spor? Der er der masser.
Ej, vi kan sgu da ikke mene, at I ikke kan gøre noget. Det kan sgu da ikke bare være op til os, at vi skal gå rundt og opklare jeres sager. Sara? Søren? Ja, det er mig. Du er på hospital. Hvad skulle du ud på den vej? Ja, jeg skulle hente noget. Hvad skete der? Hvor er Anna? Jeg skal nok forklare dig det, når du får det bedre. Anna er lige ude at hente noget. Hun kommer snart igen. Jeg så det, mens jeg sov. Og når jeg vågner, så er du afsted. Jeg så også Anna. Og mor. Din mor? Hvad lavede hun? Hun holdt om Anna. De sagde ikke noget. Jeg er ikke engang sikker på, at de græd. De sad bare om hinanden. Som om de var helt forstenet. Jeg ved godt, du har glippet din mors begravelse. Men det er ikke det vigtigste lige nu. Hvis du får lidt søvn, så kan medicin komme ud af din krop, og så tager vi det ud igen, når du er frisk. Måske var det en god idé. Vil du ikke mægge mig, når jeg er tilbage? Tal med dig. Sara er blevet kørt ned. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Er hun okay? Hun er ikke okay. Vi er ikke okay. Vi? Jeg kan bare ikke overskue det. Hvis der skulle ske hende noget igen. Det var mig. Det var mig, der kom ind, da Sara flygtede som kajon. Hvad? Hvorfor? Jeg kunne ikke bære sin forsvind. Tænker om hun skulle være alene igen for at komme mig hjerteløst. Hvem taler du om? Sara? Ikke Sara. Min søster. Min smukke søster. Hun sagde, hun ville forsvinde, hvis... Og nu er alligevel forsvundet. Og ellers så uendelig ligegyldig. Hvad sker der med dig? Min søster beskyttede mig. Mod sorgen om min fars død. Hun var min bedste ven. Min støtte. Hold mig fast, når mor krævede for meget. Jeg forsøgte at beskytte mig selv imod sorgen. Jeg holdt fast i døden. Min mor sagde, at jeg ikke skulle stole på nogen. Hvis skal min søster mit øre. Jeg skal stole på alle. Er du rigtig klog? Ved du godt, at din søster, hun er bare fantasi? Men Sara, hun ligger i koma lige nu. Og det er rigtigt. Sara, som også er helt alene. Så hun er ikke alene. Hun har aldrig været alene. Da vi var små, tog hende nogle gange med væk fra mor. Vi kunne være væk i flere dage. Men så vendte vi os tilbage. Vi vendte altid hjem igen. Og nogle gange,
Så havde mor ikke engang opdaget, at vi var væk. Lad være med at røre ved mig. Er der noget, jeg kan gøre? Ikke noget, jeg fortjener. Still.